Til det klassiske Melodi Grand Prix, der har vi valgt fra DR Symfoniorkestret at stille op med Tango Jalousi af Jakob Gade. Jeg synes jo, at det er et rigtig fantastisk stykke musik, som er meget sangbart. Og så er det jo rytmisk. Det er jo en tango, så det er jo ikke, det er jo ikke fjern fra et Melodi Grand Prix, kan man sige. Scenen er forholdsvis tom. Man ser kun en violinist, der laver indledningen. Man zoomer ud, så ser man en tango bulet i Argentina. Der er mænd på den ene side af salen og kvinder på den anden side. Og så kommer i baggrunden symfoniorkester i gang med at spille selve tangoen. Og det drama, der så udspiller sig, det er jo, at der er en mand, der går over og inklinerer. Og så afviser hun ham. Og den måde, man afviser i tango, det er, at man kigger simpelthen ikke på personen. Man negligerer manden. Der kommer en anden mand på banen. Han får lov til at inklinere for den her dame. Og den første mand bliver så voldsomt jaloux. De to mænd kommer så op og slås. Der kan være en kniv involveret. Og det hele slutter jo lykkeligt, fordi der er en anden kvinde, der deler de to mænd og byder ham, den jaloux, op til dans. Tango Jalousi vinder, fordi den snakker til nogle urkræfter og urfølelser i os mennesker. Det handler om kærlighed og vrede og charme og alle mulige store følelser, som vi alle sammen kan genkende til. Meget charmerende serveret i en tango. Stem på os til det klassiske Melodi Grand Prix. Der er et link lige hernede, I bare skal trykke på. Den sad der lige i skabet, den der.